Har du prøvet at spise efter en traditionel kostplan før, og det er bare ikke noget for dig? At du skal spise specifikke fødevarer eller retter, og du skal enten stå og veje af før eller under madlavningen? Jeg hedder Jeanette Reinhardt, og jeg har udviklet mit eget kostkoncept. Jeg har valgt at kalde det Mix & Match, og det tager udgangspunkt i mængder frem for specifikke opskrifter. Så med Mix & Match, så kan du selv sammensætte din frokost og aftensmad, sådan så den sørger for, at du får præcis den mængde mad, du skal have. Så er du i tvivl om, hvor meget mad du skal have under et vægttab eller en ligevægtsperiode, så bliver Mix & Match din nye bedste ven. Mix & Match den beregnes specifikt til dig, og ud fra, hvor mange måltider du godt kunne tænke dig at spise på en dag. Og derudover så kan Mix & Match åbnes på telefonen, så du altid har den med dig. Så spis almindelig god mad i de rette mængder, både under dit vægttab og i din ligevægtsperiode med Mix & Match.